Ja, vi siger godmorgen til folket i Danmark. Vi sidder på en traktor her i Thailand og ved at prøve, så vi kan få fat i et stykke jord her. Det jeg vil prøve at vise her, det er en rismark i Thailand. En rismark, som man så på den måde, man har selvfølgelig et stykke jord. Og det får man så pløjet. Når man så har fået det her stykke jord pløjet, så kaster man ris ud på marken. Og så har man sådan en maskine, som jeg har her. Jeg lige viser her. Sådan en fætter her. Den kan lave det stykke arbejde her, I ser her bagved. Risen er blevet smidt ud. Og så kommer jeg her og giver det en tur med den her fætter her. Så det... Men det er så at få den tur med den her fine cutter her. Så bliver det ligesom ovenpå, og hvis man kigger lidt opad her, så har vi en rismark, der er ved at... Der har spiret og er ved at blive til strå. Så går der lige på måneder, så kommer der ris på de her strå, og så er der så meget i køleskabet igen. Det kan jeg bare lige fortælle jer. En ganske almindelig morgen i Thailand. Informationsvideo. Folk tror, når man tager til Thailand, så er det jo bare fisse, alkohol. Men det er det ikke altid. Jeg kan sige så meget, at jeg har faktisk arbejdet en del herude nu. Og alt sammen det har været i landbrug. Men det er skønt. En god temperatur. God natur. Kom ud og nyde det. Kom ud og se det. I kan altid bare kontakte mig på nettet eller på min telefon her. Og skulle I stå i Bangkok, I ikke kunne komme via derfra, ring til mig. Hej så.